starter herude foran, så kan vi se, at vi har 8 torpedorør herude. Normalt, når vi sejler længere ture, og hvis vi sejler patrulje og så videre, så har vi altid torpedoer i vores torpedorør. De her torpedoer, de vejer omkring 2 ton stykket, og de er knap 8 meter lange. Selve ladningen af de her torpedorør, det foregår ved, at når vi ligger i havn, så åbner vi bovportene på de 2 øverste rør, og åbner i bund herinde, og så kører vi simpelthen torpedoerne ind i båden, og firer dem af og kører dem ind i de rør, de skal ligge i. Og det er jo en større operation, vi skal have rigget alle messerne af, vi skal have rigget kabysen af, og køjer og alt skal rigges af, for at vi kan få de her torpedoer ind. Det er en rimelig omstændig affære, og sådan en 8 torpedoer, det tager i hvert fald godt og vel en arbejdsdag for at få dem ind. Nu her, når vi kommer til Frederikshavn, så skal vi godt nok kun have 6 ombord, men det vil i hvert fald komme til at tage en 8-9 timer. Alt det grej, der er herude, det skal ligeledes også fjernes. Selve torpedoen, det er en svensk type, vi skyder med. En type, der hedder 613. Det er en trådstyret torpedo, som vi faktisk kan styre ligesom med videospil. Med et joystick ud fra vores ildledelsesanlæg, som vi kan kigge på senere. Den her torpedo, den er ligeledes udstyret med en selvsøgende enhed, hvor den simpelthen tager efter skruestøjen på målene. Kan vi bare sige til den, at den skal søge på det nærmeste støj, og så målsøger den simpelthen selv. Det er sammenlignet med den tyske torpedo i 2. verdenskrig, den hedder Savnkøning. Det var også, men altså det virker så noget bedre nu end det. Og torpedoen, de er betydeligt mere stabile. Den moderne teknologi har gjort, at man i dag kalkulerer med cirka 1 torpedo per mål. Man vil så vurdere, hvis det er et mål af stor værdi, så vil man så skyde 2 eller 3 torpedoer. Men de går med over 40 knober, og de har en række på over 10 km, så det er et utroligt slagkraftigt våben. Derudover så har hver torpedo har så 250 kg sprængstof ombord, så det er faktisk det næst kraftigste våben efter atomvåben. Herude der har vi også normalt, når vi sejler. Som du kan se, så har vi fyldt ud med proviant og uniformer og så videre. Og så udover det, så har vi, når vi sejler lange ture, så har vi her lige i akten for torpedorøren, der har vi så nogle proviantskab, nogle store aluminiumskasser, som står her. Dem har vi så rækket op. Så har vi en 10-12 skabe siden af dem, hvor kokken han så har proviant i, og der står så nummer på, så vi ved, hvor vi har de forskellige ting at sige. Ja, udover herude i torpedorummet, så har vi her vores batteriluge. Den er ikke konstrueret som adgangsvej, den er konstrueret til at tage batterier ud af en af båden. Det er lidt det eneste, man bruger. En normal adgangsvej i sådan en båd her, det vil være gennem tårnet. Men vi bruger den så som adgangsvej, når vi ligger inde på holden. Udover det, så har vi en sergeantmesse ude. Her, inde bagved. De der 2 bavianer, vi sidder der har vi normalt 7 sergeanter, der bor inde. Og de kører så en totørn, det vil sige, at de kører 4 timers vagt, 4 timers fri, 4 timers vagt, 4 timers fri. Sådan kører de bare afhængig af 3 uger, så det er ude 3 uger. Og de har så de her 5 køjer til deres rådighed. Der har vi så nogle gange på nogle specielle ture vi sejler, der har vi så nogle ekstra køjer op, fordi vi har nogle ekstra specialister med ude at sejle. Så vi kan altså komme helt op på 7 køjer herude. Men det er det mest, som sommeren der er det mest behageligste sted, man kan være det herude i sergeantmessen. Der er en nogenlunde behagelig temperatur. Men der er dog en rimelig høj luftfugtighed, og om vinteren der er simpelthen så koldt, som man tror det er løgn herude. Der skal man sove med alt tøjet på, og så ned i sovepose. Så kommer vi... 8 køjer, og de er så 10 menige. Lige pas på, for det løber ned her. De kører sammen med vagtørn som alle andre i båden, altså det man kalder en totørn. 2 sekunder. Lige har de hver et skab her til personlig grej. Og det er sådan noget som, man har toilettasker, man har en ren t-shirt og et par rene underbukser og så videre, har man til at lægge herinde i sit skab altid, og tandbørsten og sådan så man hurtigt kan komme til det. Udover det, så hernede under køjerne, der stuer vi så, hver mand har en kuffert til al hans personlige grej. Og den her, en ubådskuffert. Og det er altså alt det, som er tilladt for en mand at tage med, når han møder ombord, det er en kuffert, så det han kan fylde ind i skabet der. Og udover det har vi så vores parauniform hængende ud mellem rørene, hvis vi skal bruge den til noget. Hvis vi går videre herude, så
Har de så her også spisested for de menige opholdssteder osv., hvor de sidder og spiller Ludo, de kan se video. Og ja, faktisk alt hvad der foregår aktivitet i båden, det foregår herude. Spille kort og så videre. Altså det er jo begrænset, hvor meget kortspil og ludospil der er, fordi når folk de går så mange timers vagt, som de gør, så vil man jo gerne på køjen i den smule fritid, man har. Men herude, der er det ikke unormalt, at der sidder en 8-10 mænd og ser videofilm. Og det er både officerer, sergeanter og menige, der sidder herude. Sergeanterne, de har dog deres egen fjernsyn, det har officererne ikke. Så de må pænt sidde herude, de menige og sergeanter. Udover det, så har kokken, han har herude, han har stueplads for hans potter og pander og bade og så videre. Der har han 2 skab her til det formål. Og derudover så har han, der har han 2 køleskab, det lille og store. Og det er altså den kølekapacitet, vi har. Og selvom vi sejler 3-4 uger, så stuer han så proviant herinde. Og sådan noget som mælk og sådan noget, det holder sig naturligt grunde kun lige, vi kan normalt holde mælk frisk i 8-10 døgn. Så vi kan drikke det, så har vi langtidsholdbar mælk med, og så mælke på det. Men vi skal kunne have proviant med til 42 døgn alt i alt, og det er sådan med dåsen og det hele. Derinde der har vi så abegrotten. Så våbenofficeren sidder og læser skydeordner. Men herinde der har vi så officersmessen. Herinde der bor så 7 officerer på 4 køjer. Og det her det er nok det varmeste sted i båden, i hvert fald opholdssteder som sådan. Der er det ikke unormalt, når vi sejler om sommeren, og vi er neddykket i længere perioder, at vi kan komme op på temperaturer på omkring 37-40 grader. Og selvom man smider alt tøjet, og man ligger sig kun i underbukser på køjen der, så er det hele simpelthen gennemblødende, når man vågner. Fordi man sveder så utrolig meget. Så det er jo dejligt, når man kommer ind fra vagt og man kravler ombord i køjen, så kommer man op i sådan en dejlig fugtig køje. Udover det så har vi alle vores publikationer, vi bruger til øvelser og alt. Hvis ting og sager, vi kan få brug for, opslagsværker og sådan noget. Vi har alle mulige fjernkending og så videre, så vi kan fjernkende alle skibe. Og vi har så en del flere skabe herinde, fordi vi har en uhyggelig masse bøger, som vi skal have med ud at sejle hver gang. Det er ikke unormalt, at officererne de har faktisk kun tjenestelig grej i deres skab. Så der er normalt, at der kun lige plads til en tandbørste og sådan noget, fordi vi simpelthen har så mange bøger, vi skal have med ud at sejle. Udover det har vi et pistolskab over i hjørnet over, som man i gamle dage, leven for gamle tid, der sad altid alle officerernes pistoler, de sad over i skabet over. Det bruger vi ikke mere. Det ser vi ikke nogen grund til. Vi har dog når vi lægger vagt i fremme havn, så har vi altid en 9 mm pistol derovre ladt op. Hvis der skulle være tumult og sådan noget rundt omkring båden. Altså man hører tit, at fredsaktivister og så videre, de går fuldstændig amok ind. Så kan man så tage en pistol derovre. Derinde har vi også, vi har en hel masse dørkasser herinde, hvor vi har medicin og igen masser af publikationer og sådan noget. Det er jo sådan, søværende skibe i dag, de sejler jo stort set mere på papir, end de sejler på brændstof. Altså det er simpelthen, man administrerer sig næsten halvt ihjel. Men derinde bor der altså 7 mand normalt. Det skal så sige, at kaptajnen han spiser kun ind, han har så hans egen køje, vi kommer ud og kigger på om lidt. Så kommer vi så ud i kabysen. Derude der laver kokken, han laver mad til 25, i stedet mellem 25 og 27 mand, 3 gange dagligt. Han har her 4 kogepladser til hans rådighed, og han har en ovn. Og udover det så har han en vask og 2 fryser her. Og det er også det er altså de indfrysningsmuligheder, vi har til omkring 42 døgn, skal vi kunne holde proviant. Så det skal virkelig pakkes godt. Altså vi gør det, inden vi tager hjemmefra, der fryser vi simpelthen alt ned til minus 30 grader. Og så stuer det væk af vejen herinde. Men til trods for det, så kan vi godt risikere, at noget af kødet det bliver lidt blødt. Så skal det bare lige skylles en gang under vandhænden, så er det godt her igen. Ellers så har han her til krydderier og så videre. Nu ser jeg godt ud, som om der er sprunget en bombe ud, men det er på grund af det første dag efter weekendophold og så videre. Der sidder der forstærkerkasser til vores radarsystemer, til vores sonarsystemer og så videre. Alle mulige steder. Man har simpelthen bygget bådene, så fandt man ud af, at nu skulle man have en anden radar i, og så har man bare knaldet op, og der var plads til det. Så det med menneskerne, det kommer i sidste række.
Og videre frem her, så har vi og videre frem her, så har vi opgangen til tårnlugen. Her udover det, så har vi alle vores redningsveste til at være her. I gamle dage, der havde man man har jo stadigvæk indført det i skibsorganisationsbogen, noget man hedder for møde efter kollisionsposter, og det foregår simpelthen ved, at når der bliver brølet det, så alle mænd, de kommer farne ud og tager en redningsvest og går op i tårnet, hvis der er ved at blive sejlet ned i overfladen. Der har man så lavet en vurdering af det, man har prøvet at tage tid på det osv. Og så er man kommet til en konklusion, at det er bedre, at vagtchefen oppe i tårnet, han bare knalder hatten i derop, og så folk nede, de holder sig fast. Risikoen for, at der bliver slået hul på en undervandsbåd, den er meget lille. Og så det, der vil ske, det bare er, at båden simpelthen bliver trykket ned og bliver væltet over til den ene side. Så vil man hellere satse på det, frem for at slæve alle folk op i tårnet, som risikerer, at de bliver slået ihjel, når det andet skib tager ind. Ellers så har vi herude, så har vi navigatørens kortbord her. Det er således, at når vi sejler i overfladen, så har vi en navigatør i tårnet. Udover det, så har vi noget, vi kalder en vagtassistent dernede. Det er ham, der står for udsætning af pladser fra vores satellitmodtager og vores læggermodtager deroppe. Og han har så et periskop til hans rådighed, også han kan tage nogle pejlinger til vand. Udover det, så har vi kaptajnens lukaf herinde. Det er ham, der sidder der. Der ligger han så og hygger sig. Og en af årsagerne til, at man har placeret ham herude, det er simpelthen den grund, at han kan hurtigt komme i kommandorum, hvis der opstår en situation for, at hans tilstedeværelse er ønsket. Det er også meget koldt at sove derinde, hvis du forestiller dig om vinteren. Du kan mærke, hvilken tøj. Hvad? Ja, der er koldt på toppen, ja. Hvis du forestiller dig om vinteren, og nu har vi endda kun én dieselmotor kørende. Så om vinteren, når vi har begge vores dieselmotorer kørende, de får luft hernede igennem vores tårn, så står der altså en stiv pelikan igennem der, og det er en meget, meget stiv kugle. Så det er ikke unormalt at se, at kaptajnen ligger pakket ind i pakkerkås og sovepose og så videre herinde bagved. Men altså alt med skibets navigation og så videre, det foregår herude. Og jeg kan også lige nævne, at den sektion, vi nu befinder os i, det er det, vi kalder kommandorummet. Udover det, så har vi her nogle instrumenter til vores hjælp. Det, som vores våbenofficer, han sidder ved der, det er noget, vi kalder Tactics. Det er vores ildledelsesanlæg. Det er simpelthen for de to computere, der står herhenne, at vi styrer vores torpedoer. Udover det, så kan vi kan få et generelt overblik over, hvad der sker rundt omkring os. Det vil sige, at alle de sensorer, som båden har, kan vi få sat ud på vores Tactics herhenne. Således at når enten vagtchefen eller kaptajnen har brug for at få et hurtigt overblik over, hvad der sker på overfladen, så kan vi lige trykke over, så kan vi så se, hvor de forskellige skibe de ligger i forhold til os. Altså det er fra de to kontroller, vores torpedoer bliver styret. Vi har så andre muligheder i dem, at vi kan læse søkort ind og så videre. Altså moderne teknologi simpelthen, der har gjort det nemmere for os. Vi har så nogle radioer og noget stats herhenne, militære radioer. Vi har en sonarpejler her, som kan give os en pejling og en frekvens på de zoner, der er i vandet, altså alt det støj, der er i vandet. Så vi kan afgøre, om det er en ven eller en fjende ud fra nogle andre oplysninger, vi har. Udover det, så har vi en almindelig navigationsradar. Det er meget sjældent, vi bruger den, fordi en undervandsbåds primære opgave, det er at holde sig lydløs i vandet, være fuldstændig passiv. Så alt, hvad der hedder aktiv udsendelse på en undervandsbåd, det er ved at være en saga blot. Så vi bruger kun passive sensorer. Det vil sige, at alt, hvad vi alle aktive udsendelser af hver akt, vi stort set modtager hernede. Håndstol, kan I lige lukke døren ind til radioen? Inde bag den dør herovre, der har vi så vores radiorum. Det er derinde alle kommunikation til og fra undervandsbåden, de kommer til os. Der har vi, udover det har vi det vi kalder en hydrofon, altså en passiv sonar, som kan lytte rundt i vandet, alt hvad der sker. Det er jo således, at når en undervandsbåd er neddykket, så er vi ikke i stand til at se, hvad der foregår rundt om os, da vi ikke har nogen vinduer. Vi kan så i periskopdybde kan vi selvfølgelig bruge vores periskop, men når vi er under periskopdybde, så alt antikollision og så videre, det foregår simpelthen med de oplysninger, vi modtager fra vores hydrofon. Hvis vi går over i styrbords side der, så har vi en nydelig unge mand, der sidder der. Hej ned.
Det er vores siderorgænger. Og det er ham, der styrer de kurser, han får videre fra tårnet. Han har, her der har han en rat, han giver rorvinkler med. Han har en automatpilot heroppe, som vi dog sjældent bruger. Fordi når en undervandsbåd sejler i overfladen, og hvis der er tæt trafik, så de andre skibe de har meget svært ved at se undervandsbåd. Så vi bliver ofte nødt til at gå langt til, selvom det ikke er vores der har vigepligt. Derfor mange gange så skal tingene foregå meget hurtigt, og hvis han først skal til at koble autopiloten ud og så videre der, så kan der gå lang tid. Og der er også en tendens til, hvis folk de bare sidder der og glor på autopiloten den styre, så bliver de simpelthen døsige og sidder og falder i slaver og sådan noget, så kan det gå lang tid, inden de reagerer. Her har vi vores masterkontroltavle. Det er de master, vi har, de kan kontrollere herfra. Det er, når vi neddykker, så rorgængeren han kører masterne ud af en også. Derudover så har vi et Atlas Ecolod her, der simpelthen måler vanddybden under os. Så det næste post herhen. Så har vi her vores dybdestyrer, altså ham der styrer båden i dybden. Og han har sådan nogle roindikatorer til hans hjælp her. Han har det man kalder en pappenbær. Det er også en reminiscens fra gamle tyske både. De havde også sådan en pappenbær, som de kaldte den før. Udover det så har vi 2 dybdemålere, og der kan du selv se, hvad dybden det går til. Normalt i fredstid så har vi ikke dykkerdybder på over 100 meter. Altså hvor dybt vi kan gå, det der ingen af os, der er naturlige årsager ved. Men som du sikkert selv ved, så tyskerne ikke, deres succes, der var værfgarantiner, og så vidt jeg husker omkring 90 meter, ikke? Og der var flere af dem, der var på over 200 meter. Så man har selvfølgelig en anden form for sikkerhedsfaktor bygget ind i sådan en skov, og når man taler om undervandsbåd, så taler man typisk om en sikkerhedsfaktor på en faktor 1,5 til 2 i hvert fald som minimum. Så dobbelt så dybt, det kan vi i hvert fald gå. Vores dybdestyrer, som sidder her, han arbejder sammen med en trimmaskinist, som sidder her. Det er ham, der kører vand frem og tilbage i båden. Ham, der kører vand ud af en af båden. Og det er jo således, at de vandmasser, som vi normalt sejler rundt i, det er jo ikke en homogen masse. Der er masser af saltlag og så videre. Og det er ikke unormalt, at vi bliver nødt til at køre en 3, 4, 5 tons vand ind i båden, ind i vores tanke, for at komme fra periskopdybde og så til 80-90 meter for eksempel. Det sker meget tit. Udover det, så har vi alt med vores højtryksluft, vi har lavtryksluft, vi har til vores tanksystem her, og vi har til vores blæspanel. Det er jo således, at når undervandsbåden dykker ud, så trykker vi vandet ud af vores hovedtanke med 250 kg trykluft direkte ind i hovedtanken. Og det bliver så styret herfra. Det er faktisk et af de mest vigtige steder i båden. Altså uden det her, så er vi ikke i stand til at dykke ud. Vi har ingen andre muligheder end at blæse vores vand. Ja. Så kommer vi så ud til det, vi kalder manøvregangen. Det er her fra snorkelmasten og så agter efter. Her har vi alt hydrauliksystemer til vores master. Der er stort set backup-funktion på alle funktioner i en undervandsbåd. Det vil sige, hvis elektronikken den svigter, det meste af det i dag, det er jo styret af en eller anden form for elektronik, så kan man altid køre det manuelt. Vi har også sådan her, så vi kan køre vores master ud manuelt. Vi har så vi kan lukke dem af, hvis der bliver behov for det. Og hvis det går helt galt, så har vi mulighed for, altså hvis vi mister vores hydrauliktryk, så kan vi simpelthen pumpe vores periskop og så videre op, simpelthen ved at stå med sådan en stang og så pumpe tryk i systemet. Men det er ikke noget, man normalt praktiserer. Det er simpelthen, det tager 7 lange og 7 brede at gøre, men vi har muligheden for det. Derude der har vi så forskellige målere, vi har brintmålere og så videre, der kan måle brintindholdet i luften. Og det er jo en god ting at vide det. Altså hvis vores batteri af en eller anden årsag begynder at brinte, så kan der opstå knaldgasser. Og der får vi en meget, meget tidlig indikation af, hvis der er brint her i båden. Det er noget af det, ubådsfolk de frygter mest, det er, at det skal begynde at brinte. Og ligeledes, hvis der kommer læk i vores batterier, så kan der opstå den risiko, at hvis der kommer saltvand derned, så opstår der klorbrinter. Så simpelthen folk de får ikke låne. Så det er en god ting at have den der.
Jeg kan også lige nævne i den forbindelse, at vi har en gul streng, der går her hele bådens længde. Det er også igen noget, en reminiscens fra 2. verdenskrig. Simpelthen noget på grund af de erfaringer, man gjorde under 2. verdenskrig. Der har man lavet noget, man kalder en BEEPS. Det står for Built-in Breathing System. Simpelthen en luftstreng, der går hele bådens længde, med mulighed for at få frisk luft, hvis der kommer klorbrinter, eller hvis der opstår brand, der er røg. Og så den primære funktion på anlægget, det er, at hvis vi skal lave fri udslusning, hvis vi får smadret vores hovedtanke eller noget på grund af dybdebombeangreb, og vi ligger nede på bunden, og vi ikke er i stand til at komme op, så gør man simpelthen det, at hver mand tager sådan en sutte, sætter i her, og så fylder man båden med vand, for at få det samme tryk ind i båden som udenfor, og så går man simpelthen ud gennem lugen. Og det er også noget, som vi prøver under 2. verdenskrig, hvor det ikke var unormalt, at man laver fri udslusning for omkring 100 meter. Så det kan altså godt lade sig gøre. Men ellers herude, så har vi alt med vores skibsnet og så videre, altså strøm til båden, alt lys og så videre. Det er også således, at selve fremdrivningssystemet i sådan en undervandsbåd, moderne undervandsbåd, det er, at man har en dieselmotor, det vil sige, i vores tilfælde har vi 2, der trækker en generator, som så lader strøm ind på vores batterier, som vi står på nu her. Derefter så tager man strømmen fra batterierne og kører ud i en stor elektromotor. Så vores hovedmotor ombord, det er en stor elektromotor. Der har vi vores strømtavle til fremdrivning, til generatorer og så videre. Elektromotor og alt, så sidder herovre. Det er store pneumatiske afbryder her, og de kan så også betjenes i hånd. Så maskinfolkene, de har simpelthen sådan en tavle, de kan gå ind på, så hvis vi siger frem 50 eller frem 80 eller frem 100, så kan de gå ind og se, hvad for nogle afbryder, de skal koble ind og ud og så videre. Igen, alt kan køres manuelt. Det er nødvendigt sådan et system her. Denne, der har vi vores Arcas. Det er den, der tager impulser fra vores hovedgøve og kører rundt til de forskellige repeater, der er i hele båden. Herude der har vi så, hvor de slår manøvre, Max. Herude står de manøvre. Det er ligesom de gamle sporvogne, der kører rundt i København, simpelthen et håndtag, hvor man sidder og klonker over der med de forskellige faretrin. Vi har mulighed for at gå fra 0 knop, og så i overfladen kan vi gå maksimum 15-16 knop, men det er ikke noget, det er noget vi sjældent praktiserer. Det sker så stor udladning for vores batterier, vi kan sejle måske 40 minutter til en time i faretrin, men det gør vi simpelthen ikke. Og normalt så kører vi noget, der hedder flydende. Det vil sige, hvor vi lader den samme mængde batteri på batterierne, som vi lader ud til vores hovedmotor. Og igen masser af manometer, kontrollamper og så videre for generatorer og hovedmotor og så videre. Omformer her, det er dem, der forsyner båden med strøm, altså til vores elektronik, til vores lamper osv. Der har vi igen
risikerer også under øvelser, så bruger vi også mange granater. Så kan vi simpelthen risikere, når man sidder herude på toilettet, ikke, så lige pludselig skal man til at lade signalkanonen med granater der. Det er altså sket i stadig altså også, ikke? Så det er den mulighed, vi har for at vaske til det toilettet. Vi har ingen former for bad eller noget som helst. Vi har det, vi ser her. Og igen, kan man se, dreje væk overalt, ikke? Vi har nogle våde servietter, vi har papirshåndklæder, lokumspapir og en masse. Så alle pladsen den er maksimalt glem det! Det skal bruge det der. Vi skal bare bruge ham til at køre spillet ned også. Det gør det altid. Mange af de, der arbejder med det, det sikkert.
Brian.
til rør 2. Eller rør 1 selvfølgelig. Ikke lige så meget på. Nej, det skal der. Hvordan kan der gå hen til pilot? Affyr lige ved. Vindue. Ja. Afbrudset i at være minus 0. Ja, og provocation-lys. Afbrudset. Signalkanon. Lad signalkanon med grøn vand og gør vel klar. Lad signalkanon på grøn vand og gør vel klar. Det er så også snart det efter på. Bliver det åbent? Trækker. Åbne for hydraulik til ASM. Hydraulik til ASM. Minus STC. Brillance. Fuld brillance. Fuld IF-ben både på den ene og på den anden. Prøv lige at trække den her her. Ja. Sådan. Det var fuld af hele lortet. Ja. Hvor har vi? Det var 4 mil. Hvor er det på en mil? Det var mil. Se her. Meget tæt på. Ja. Og giv dem noget is til se. Ham ligger der. Ja. Det skulle være det meste tjekprogram, har jeg ret i. Det er noget fucking meget her. Ja. Og han skulle ligge ude på 0,0 regne sømil. Stoppe transmission. Stopper rotation. Stoppe rotation. Ja, hvor er der? Ja, Trans og rotation stoppe. det. Luk 1, 2, 3 i stille til normal bag. Ja. Lukke luftafgang 1. Lukke luftafgang 1. Og til Velrum, lukke luftafgang 2 og 3, stille til normal blæsning. Lukke 2 og 3 og stille til normal blæsning.